Faderens og i Søndens og i Helligåndens navn. Kære brødre og søstre i Kristus. Livets lys, Helligåndens virke som levende vand i Kristus. Og i hans kirke har vi alt. I troen på ham skal vi i sandhed ingenting mangle. Det er det, vi tror. Ja, det er det, som det slet og ret betyder at være kristen. Det er det, det vi siger at være kristen. Det er det, at vi har fuld og urokkelig tillid til Kristi egne ord, når han siger, den der tørster skal komme til mig og drikke. Den der tror på mig, fra hans indre skal der rene strømme af levende vand. Den der tørster, det er det hele. Kristus retter sine ord ikke til de særligt kloge, ikke til den lysende begavede eller den belæste, heller ikke til den usædvanligt stærke. Herren retter sine ord ikke til den rige, som kan alting selv, men til den fattige, til den, der tørster. Retter sine ord til det menneske, der er hjertet længes efter Kristus. Retter med andre ord sine ord til alle os, som vandrer igennem ørkenens hede og kulde og tørke på vej mod det forjættede land. Fra vort indre er det, at Kristus lover, der skal rene strømme af levende vand. Med os. Os, som slet ingenting forstår ved egen kraft. Med os, som igen og igen er på fortvivlelsens rand. Med os er det, at Gud har planer, som rækker helt ind i himlen. Kom til mig. Det er den eneste betingelse, Gud stiller for sine svimlende planer med os. Kom til mig. Hvad er det for planer, spørger vi. Det er det, vi hørte om i læsningerne ved aftentjenesten i går. Moses inderlige bøn klinger fortsat i os. Der, hvor det hedder, giv alt Herrens folk var profeter. Gid Herren ville lade sin ånd komme over dem. Og vi holder vejret ved de ord. Og hvis vi ikke gør det, så er det fordi, vi ikke har hørt ordentligt efter. For ordene, de gælder os, som i kirken er blevet Herrens folk. Og Gud svarer, bønhører Moses, når han ved profeten Joels mund siger, mit folk skal i evighed ikke blive til skam. Jeg vil udgyde min ånd over alt kød, og jeres sønner og døtre skal profetere. Jeres gamle skal drømme, og jeres unge skal modtage syner. Men hvad nytter det os, brødre og søster, hvad nytter det os med profetier og med drømme og med syner, hvis vi ikke har kærlighed? Hvor ofte tager vi ikke os selv i, at vores drømme er udsprunget af grådighed og magtløst, snarere end af kærlighed. Hvor ofte retter vi ikke blikket mod det, som holder os bort fra Gud? Hvor ofte tillader vi ikke vreden at tage magten i os frem for hjertelighed og venlighed? Hvor ofte må vi ikke sørge over vores egen hårdhjertighed, vores ufølsomhed og mangel på kærlighed? Ja, og sige det som det er, hvor ofte må vi ikke tænke, at det der vist ikke kan være muligt, selv ikke for Gud, at få noget godt ud af et udskud som mig. Og da, midt i mismodet taler Gud til os ved profeten Ezekiel med det mest vidunderlige af alle sine vidunderlige løfter. Han som selv er kærlighed, han lover os, at vores sind skal fyldes af noget helt andet end alt det, der tvinger os til jorden. Hos Ezekiel hedder det, jeg vil give jer et nyt hjerte. Stenhjertet tager jeg ud af jeres kød og giver jer et kødhjerte. Jeg giver min ånd i jeres indre. I skal være mit folk, og jeg vil være jeres Gud. Gud flyfter fra den gamle pagts tid, ja, de peger således frem imod pinsehøjtiden.
kærlighed og ikke forstening. Evig bevægelse i strømme af det evige vand, sådan lyder Guds løfte til enhver som tørster og kommer til Kristus for at drikke. Og fra dag af viser Helligånden os atter og atter vej til Kristus og til hans kirke, hver gang vi kommer på afveje bort fra ham. Gud Helligånd leder os af vejen til sandheden og livet. Han udvirker i os, at vi bestandigt vokser hen imod lighed med Kristus. Sådan er Helligåndens virke, at han giver vækst i Kristus efter hver enkelt forudsætninger, efter hver enkelt personlighed. Og derfor er det, at Helligånden har lige så mange ansigter, som der er hellige i Guds kirke. For hver det eneste menneske, som gennemstråles af Guds uskabte lys, hver det eneste menneske, som Gud forvandler fra forgængelighed til herlighed, fra død til levende, hver sådan menneske fremviser frugterne af Helligåndens virke. Og først når alle og alt er et i Kristus, først da vil Helligånden ikke længere arbejde i det skjulte. Først da skal vi se Guds herlighed. Og fra dag af skal vi aldrig mere vandre i mørke, men have livets lys. For der vandrer vi af vejen med sandheden i det evige, uforanderlige lys, som er livet selv. Ham være lov og pris til evig tid. Amen. Amen.